Vidste du, at vi bruger cirka et år af vores liv på at finde vores forsvundne ting igen? Her er løsningen. SmartFinder hjælper dig med at finde ting. Alting. Via appen på din smartphone kan du spore dine forsvundne ting. Appen viser præcis, hvor din SmartFinder er og beregner en rute, så du nemt kan finde den igen. Nu behøver du ikke skændes med kæresten om, hvor du lagde nøglen, kom for sent på dit arbejde eller komme ud i andre problemer. Via appen på din smartphone kan du også få SmartFinder til at udsende en lyd, så du på kort afstand nemt kan høre, hvor den ligger. Træt af ikke at kunne tage en ordentlig selfie? SmartFinder virker også som fjernudløser, så du kan tage den perfekte selfie. Sæt den i nøglebundet, læg den i din pung, i din taske eller selv på hundens halsbånd, så har du i hvert fald en god grund til at bekymre dig mindre. SmartFinder er din ven i al slags vejr. Den er nemlig vandafvisende, og batteriet holder helt op til 6 måneder. SmartFinder kan findes på www.smartfinder.dk.